Skal jeg bare... Okay. Skal jeg bruge glasset? Et must. Det smager fandme godt. Der er sådan en citronagtig smag i det, ikke? Ja. Ej, hvor den god. Den er bedre end Coca-Cola, mand. Den har sådan en karamel eftersmag. Fedt! Det smager cola bare stærkere. Jeg ved ikke, hvad de har hældt i. Den er god. Den vil jeg gerne købe. Fuck, om jeg har fået den. Det smager bedre end normal cola. Det gør det. Fuck, om jeg har fået den lidt. Sådan helt seriøst. Få den hen. Det er en ret sød prop. Den smager sådan lidt citron. Den smager faktisk mega godt. Okay. Det smager godt. Det smager idyllisk. Det smager lidt ligesom sådan, man forestiller sig sådan noget limonade på sådan nogle gamle film. Og det har jeg egentlig altid haft lyst til at smage, så det er rart. Ej, det smager godt. Den smager faktisk helt godt. Den er faktisk overraskende god. Jeg kan godt lide, at man kan dufte smagen, inden man smager. Den smager faktisk bedre end jeg synes. Den vil jeg 100% købe, hvis jeg fik muligheden for det.